Nå, min frisyr? Ja, den behøver I nok ikke rigtig at spørge om. Benja, prøv lige at komme her. Den frisyr til gengæld. Hvad mener du, makker? Ja, hvad mener du? Hvad har du lavet? Prøv at vende siden til. Ja, vi er i hvert fald blevet klippet hele bundet, så mega mega fedt. Ja, du kan egentlig bare gå over og sætte dig igen. Drenge og piger, i dag så skal vi simpelthen snakke om, hvorfor Epic Games de ikke har valgt at fjerne robotterne endnu. Det har i hvert fald lavet et langt dokument, som de har postet på Twitter, og det skal vi simpelthen gennemgå i dag og snakke om det. Inden vi lige starter på det, så vil jeg lige fortælle jer en kæmpe nyhed, som jeg har gået og ventet på sindssygt længe, og som jeg endelig er klar til at launch. På en livestream for cirka 3 uger siden eller sådan noget, så var der sindssygt mange i min chat, der spammede, at jeg skulle lave aflange musemotter. Hvad hedder det? Vi kan godt lige prøve at spørge i chatten, fordi jeg har nemlig overvejet det der med de store musemotter. Men hvor mange, hvis jeg lavede nogle store musemotter, der var sådan aflange og fyldte det hele, hvor mange vil så gå ind og købe den? Mig. Okay, I vil købe den. Er der mange andre i chatten, der vil købe sådan en aflange en? Som I nok ved, så har jeg på min merchandise hjemmeside de her musemotter her, som er firkantede, altså sådan kvadratiske, og altså de er super gode kvaliteter det der, men altså, der er virkelig mange, der har sagt, at de ikke er store nok. Jeg spurgte så i chatten på min livestream, og der var ekstremt mange, der sagde, at jeg skulle lave aflange musemotter. Jeg spurgte, om I havde lyst til at købe dem, hvis jeg lavede nogen, og ja, det havde I, sagde I alle sammen. Så drenge og piger, læn jer tilbage i stolene, lav en trummevirvel. Tak, Benja. Så sidder han og laver en trummevirvel i baggrunden. Jeg har simpelthen lige launchet min helt nye musemotter inde på min merchandise hjemmeside. Det er den, som jeg har på mit bord lige nu. Det er den, jeg sidder og spiller på fremover. Altså, jeg er utrolig glad for den. Det er virkelig sindssyg kvalitet og virkelig fedt design, synes jeg selv. I kan se den på skærmen lige her. Der har jeg simpelthen postet et Instagram-billede i morges. Hvis I ikke lige har været inde og like det, så Instagram-navnet, det står lige her. Hop der lige ind og like billedet. Det vil være mega nice. Og ja, der vil selvfølgelig også være link til min merchandise hjemmeside som det første link lige ned i beskrivelsen. Så hop ind og tjek det ud i hvert fald. De helt nye. Og skynd jer ind og køb den i hvert fald. Super nice. Altså, de fylder hele bordet, og man kan have musen og tastaturet på det, og jeg har også mit stream deck på det og sådan noget. De er virkelig, virkelig fede, så hop i hvert fald ind og tjek det ud. Det vil gøre mig ekstremt glad. Og ja, så er de super fede, så I bliver selvfølgelig også mega glade for dem forhåbentlig. Jeg skal måske lige huske at sige reklame for mig selv, fordi man skal bare sige reklame, men det er en reklame for mit eget merch, så jeg ved ikke helt, om man skal sige det, men jeg siger det bare. Reklame for mig selv. Og lad os så komme i gang med den her video her. Okay, så inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så kan man bare lige skynde sig ned på den røde knap og trykke på den, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny på kanalen. Det vil være mega nice at have dig med i hvert fald. Det går utrolig stærkt med folk, der abonnerer på kanalen lige i øjeblikket, så tusind tak til alle jer nye, der kommer ind på kanalen hver eneste dag. Det betyder ekstremt meget, og det er virkelig, virkelig fedt at se. Så skynd jer i hvert fald ned og abonner, hvis I er nye, og hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer fra mig. Det første, vi skal snakke om i dag, det er simpelthen, at der er kommet en helt ny starterpack ud inde i storen inde i Fortnite. Så hvis I kan se den nu, så er det simpelthen The Red Strike Starter Pack. Den er super super nice. Altså den er virkelig billig. 5 euro koster den. Det man får med i den, det er simpelthen 600 V-Bucks, Red Strike Outfit og Bladed Back Backbling. Super cool. Og det kan virkelig også svare sig for 600 V-Bucks at købe det for 5 euro plus et skin med oven i den her. Så det er en god pack i hvert fald. Hvis I har tænkt jer at købe den, så må I meget gerne skynde jer ind og bruge Judex i itemshoppen. Jeg ved faktisk ikke helt, om det hjælper på, når man køber det her. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Men i hvert fald, hvis I ikke har skrevet Judex i itemshoppen endnu, så skynd jer lige at gøre det. Det vil være mega mega nice i hvert fald. Men den er i hvert fald lige kommet ud i dag. Jeg sagde det i min teorivideo for 2 dage siden, så hey, by the way, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det skin, som jeg bruger i min video i baggrunden lige nu. Men det er faktisk vores næste topic i den her video her. Jeg har simpelthen fået Honor Guard, og jeg ved faktisk ikke helt, om det udtales Honor eller Honor. Det må næsten være Honor. Jeg har i hvert fald fået Honor Guard, og det har jeg simpelthen igennem danskebundles.dk. Og det skal måske lige siges, at det er en reklame. Men ja, jeg samarbejder i hvert fald med danskebundles.dk, og de kan i hvert fald skaffe alle de her rare skins og så videre. De har i hvert fald skaffet Iconic og Wonder Skin for 2 dage siden har de skaffet mig det. Og så her i dag, så har de simpelthen skaffet mig det her Honor Guard skin, og det er super super fedt, altså. Det er virkelig nice i hvert fald. Så jeg er super super glad for det, og I kan simpelthen også få det, hvis I har lyst til det. I hvert fald så er der link lige ned i beskrivelsen til Danske Bundles. De har også en Discord. Lige nu har jeg by the way også en giveaway i gang på 3 Iconic skins, så hvis man har lyst til at ligesom deltage i den, så skal man egentlig bare gå ind på min teorivideo for 3 dage siden eller 2 dage siden, og så kan man høre lidt mere om, hvordan man deltager i de her 3 gange Iconic skin giveaway. Vinderen bliver i hvert fald fundet meget snart. Men det her Honor Guard skin, det er i hvert fald et helt nyt skin, som der er kommet ind på deres hjemmeside, så det kan man altså også købe derinde nu. Det er lige kommet ud i dag. Det næste topic, vi skal snakke om, det er simpelthen at Soccer Stadium, det bliver ødelagt meget snart. I min sidste teorivideo snakkede jeg om, at Soccer Stadium, det vil blive ødelagt, og det vil være den næste Rift Zone. I hvert fald så kan man se in-game allerede nu, at Riften den simpelthen er i gang med at blive bygget derover. Den er i gang med snart at blive aktiveret, og lige så snart den bliver aktiveret, så går der ikke meget tid før at Soccer Stadium det rent faktisk bliver lavet om. Så der går ikke særlig mange dage før at Soccer Stadium det ikke længere er der. Der er faktisk nogle leakede screenshots på skærmen lige nu, som I kan se, hvordan det ligesom ser ud, og alt er bare virkelig væk. Altså der er helt tomt og helt øde, og der er bare mudder, og det ser vildt underligt ud faktisk. Det ligner også
lidt, at der er en meteor, der er sådan... Jeg ved ikke helt, hvad man kan sige, men det ligner sådan, at der er ild rundt om det nogle steder, og jeg ved ikke helt, hvad det skal ligne. Men i hvert fald, så bliver alt smadret, og der er i hvert fald ikke noget soccer stadium snart efter nogle dage, tror jeg. I kan også se et screenshot af, hvordan det ser ud på mappet lige her. Det ser... Altså, jeg har ikke rigtig nogen ord for det. Det er bare fuldstændig væk, og man kan simpelthen se på mappet her, hvordan det også kommer til at se ud. Der er ikke rigtig nogen dato for, hvornår det her det sker, men man regner sådan lidt med, at det er inden for nogle dage, fordi det var det også med Retail Row, at det ligesom var sådan, at Riften den blev bygget, og så gik der måske lige 3-4 dage eller sådan noget, og så blev Mega Mall til Retail Row. Så det blev i hvert fald forventet i løbet af nogle dage, så man regner lidt med, at det her det også sker om nogle dage. Jeg fandt forresten også en person på Twitter, som der havde skrevet en sjov teori til en af de her leakers her, som jeg følger, som havde leaket det her. Alex har simpelthen skrevet, to me it looks like the beacon failed and exploded, og det betyder altså, at hans teori den går ud på, at den her beacon her, den simpelthen eksploderede i forsøget på at lave Soccer Stadium om, så det er en meget fin teori, det synes jeg faktisk, at missionen med den her beacon, den ligesom fejlede, og af den årsag, så er der bare intet tilbage ved Soccer Stadium. Jeg synes, det er en fin teori, prøv at skrive jeres idéer ned i kommentarfeltet, fordi det er jo lidt underligt, at der overhovedet ikke er noget, altså de er jo ikke bare fjerne hele Soccer Stadium, det giver jo ikke nogen mening, der må jo ligesom være en historie bag det. Men der er ikke rigtig nogen, der ved det nu, i hvert fald så glæder jeg mig utrolig meget til om et par dage, hvor det rent faktisk sker. Det bliver i hvert fald spændende. Men drenge og piger, det som mange af jer nok har ventet på i den her video, det er simpelthen, at vi skal snakke om, hvorfor Epic Games og hvorfor Fortnite ikke har fjernet robotterne endnu. Altså, der er gået et hashtag viralt på Twitter med, at man skal fjerne Brutes, og alle streamere snakker bare om, at de vil hellere spille Minecraft i den periode, hvor der er robotter i spillet, fordi det ødelægger legit bare spillet. Der er virkelig mange, der synes, at de her robotter her, de ødelægger spillet. Jeg synes det også selv. Den eneste måde, man kan have sjov på, det er ved selv at have en robot. Altså, det er så latterligt, og det, jeg synes virkelig bare ikke, de passer ind i spillet. Altså, hvis man ikke kan lide at dø til robotterne, så bliver man bare nødt til selv at have en robot. Og jeg kan ikke lide den tankegang, men det er virkelig det eneste, der fungerer. Men i hvert fald, så har Fortnite skrevet et langt post ind på deres hjemmeside med, hvorfor de ikke har valgt at fjerne de her Brutes her. I kan se postet på skærmen lige nu. Jeg har linket ned i beskrivelsen, men jeg vil egentlig bare forklare kort, hvad det går ud på dansk. Det vil også være mærkeligt, hvis jeg snakkede engelsk lige pludselig. Men jeg vil i hvert fald bare forklare sådan lidt, hvad det går ud på, og hvad Epic Games de egentlig tænker på siden. Det er, at de ikke rigtig har fjernet dem endnu. I hvert fald så forklarer de, at de har lagt mærke til alle de her hashtags, der har været, og alle de streamere, og alle personer, der ligesom har skrevet om, at robotterne de skal blive fjernet fra spillet. Den eneste grund til, at de ikke har lyttet til alle de her hashtags og alle de her tweets, det er simpelthen fordi, at de mener, at deres spil de skal være egnet til alle skill groups. Det vil sige, hvis du kommer som nybegynder lige har sat dig ind i spillet og lige vil lære det at kende, så skal det ikke være sådan et spil, hvor du bare bliver smadret lige med det samme, og hvor du overhovedet ikke har en chance for at lære spillet at kende. De vil simpelthen give nybegynderne en chance for ligesom at være med, og for også at få kills og alt sådan noget. De siger så, at nu hvor de ligesom har tilføjet de her robotter her i sæson 10, så har de professionelle og de gode spillere rent faktisk stadigvæk beholdt den der gode kill rate, altså de har stadigvæk fået alle de kills, som de normalt plejer, og de dårligere spillere, altså de helt nye spillere osv., de er faktisk begyndt at få nogle kills. Så i stedet for, at det måske førhen hed 10 kills gennemsnit for en pro-spiller og 0 kills legit for de nye spillere, så er det nu begyndt at hedde stadigvæk 10 kills for de pro-spillere og måske sådan 4-5 kills for de nybegyndere, som lige er joinet spillet. Så det begynder at blive mere balanceret, og det er det, som de gerne vil have i deres spil, åbenbart. Det problem, som der så har været, det er, at der er rigtig mange spillere, der har klaget over, det var i Arena Game Modes. Så den måde, de ligesom løste det her på, det var simpelthen at lave spawn-raten mindre i Arena Game Modes, sådan så der var færre af de her robotter her i Endgame, og de sagde faktisk, at det har løst rigtig, rigtig meget af problemerne, for at det ikke bare skal være tomme ting, de lukker ud og tomme løfter. Åh, her de snakker så meget, men har de nogen beviser på det her? Ja, de har faktisk postet nogle beviser. I kan simpelthen se en graf på skærmen lige nu, som de postede i den her artikel også. Det er simpelthen en graf over, hvor mange kills der ligesom er i gennemsnit fra den her robot her i alle games. Killsene de er selvfølgelig lavest i solo, og det er selvfølgelig af den årsag, at man skal være to til den her brute her. Gennemsnittet ligger simpelthen på 6 robot kills i hvert game, og det gør det altså i duo, squads og team rumble. De mener ikke selv, at det her, de her 6 kills her, det er særlig meget i hvert fald. Det synes jeg måske lidt. Taget i betragtning af, hvor mange våben der er i hele Fortnite, så er 6 kills for et slags våben altså rimelig meget. Altså vi snakker alle våben, der er virkelig, virkelig mange våben, så 6 kills for et våben, altså robotten, det er jo virkelig, virkelig meget. Det er 6% af alle kills, altså det er rimelig mange, synes jeg selv i hvert fald, i forhold til det bare et våben, når der findes så mange forskellige måder at få kills på i Fortnite. Men i hvert fald så mener de selv, at de har løst problemet i Arena Game Mode, fordi ifølge den her graf her, så er procentvisen af Arena kills altså under 1 kill, altså det er jo ingenting i forhold til, hvad det måske er i de andre game modes. Så de mener selv, at de har fikset problemet i Arena, det mener jeg ikke rigtigt. Jeg synes bare, at altså, de burde bare fjernes fuldstændig fra Arena. Men ifølge statistikkerne, så mener de altså, at de har løst problemet. Og der er rigtig, rigtig mange, der stadigvæk brokker sig. Så måske, at de i stedet for at skulle lytte til alle de her statistikker og alt sådan noget, så burde de måske prøve at lytte til communityet engang. For jeg ved faktisk ikke helt, hvor meget Fortnite lytter til communityet. Altså, de siger jo det der i artiklen med, at de har læst alt det der hashtag remove the mech. Men ærligt talt, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk ikke rigtigt, de lytter så meget til selve communityet. Jeg tror mere, de lytter til, hvordan deres statistikker ser ud. Fair nok, at de har set det der hashtag remove the mech, og at de har set, hvor meget hate der ligesom er på Twitter, men altså, jeg tror lige meget, hvor meget det bliver skrevet,
skrevet, så tror jeg virkelig ikke, at de har tænkt sig at fjerne den. En anden teori, det er selvfølgelig også, at de har brugt så lang tid på at kode den her robot her med alle de emotes og så videre den kan, for den kan jo lave alle emotes ind i spillet åbenbart, hvilket jeg først fandt ud af her for nogle dage siden, så det er lidt pinligt måske. Men det kan godt være, at de bare har brugt mega lang tid på at kode den her robot, så de tænker sådan, vi kan ikke bare fjerne robotten, nu har vi brugt så mange uger på at kode den, det vil da være spild af tid. Men det er selvfølgelig bare en dum teori. I hvert fald så var det her, hvad de havde at sige omkring den her brute her, og hvorfor de ikke har fjernet den endnu. Jeg synes i hvert fald, det var en lille smule spændende at snakke om i en video, så skriv gerne jeres tanker og idéer omkring den her brute her, og hvad I synes om den, ned i kommentarfeltet. Jeg vil meget gerne høre det. Jeg ved, at der er sindssygt mange af jer, der ikke kan lide den. Det er selvfølgelig også fair nok. Jeg er på samme team som jer, altså jeg holder med. Men jeg tror lidt, at det som Fortnite de leder efter, det er ikke flere personer, som der skriver, at de skal fjernes fra spillet. Jeg tror faktisk, at de leder efter en anden form for løsning, som ikke er at fjerne den her robot her. Jeg tror, de er meget interesserede i at nerfe den til et punkt, hvor den rent faktisk er fair at have i spillet, fordi de vil jo gerne beholde robotten, den skal bare ikke være så OP. Så de prøver lidt at gå på kompromis med hele Fortnite-communityet osv., men det er bare som om, at de ikke rigtig rammer det, som spillerne vil have. Jeg ved ikke helt, hvad man ellers skal sige om det her emne her. Jeg synes, det er interessant, men ærligt talt, så burde de måske bare fjerne det. Der er ikke så meget andet at sige. Ærligt talt, de har lavet en fejl, det var at tilføje den her robot her til spillet. Altså, den giver absolut ingen mening at have i spillet. Men nok om det her emne her, jeg synes, vi har snakket nok om det. Der er ikke rigtig så meget mere at sige om det. I hvert fald, så skriv gerne jeres tanker ned i kommentarfeltet. Jeg vil super gerne høre det. Det sidste topic, vi skal snakke om i dag, det er simpelthen, at der måske bliver tilføjet en Junk Rift Consumable. Den her Junk Rift Consumable, den blev simpelthen leaked i forbindelse med den her update, som der lige har været her, som jeg faktisk snakker om for 2 dage siden, men jeg har åbenbart misset den her item her, som jeg overhovedet ikke havde set noget med. Men det kommer med i den her video her. I hvert fald, så kan I se tweet lige nu fra Fortory, som har postet det her billede her af en eller anden glitch item, og han skriver, a glitch consumable has been added in this update, files are referencing to apples, peppers, coconuts, hop rocks, ghost rocks, mushrooms. Jeg ved ikke helt, hvad det skal betyde, men det er i hvert fald blevet tilføjet ind i filerne, og det her billede her, det er fuldt det som med ind fra filerne. Noget andet, som der også er blevet tilføjet med hensyn til en ny consumable, det er simpelthen nogle partikler, og der kommer lige nogle videoer af de her partikler her på skærmen lige nu. Det var simpelthen de partikler i forbindelse med Junk Riften. Jeg ved overhovedet ikke, hvad den her Junk Riften kommer til at gå ud på, men det er i hvert fald en ny form for consumable, sådan så man måske får noget healing, eller den kan et eller andet. Det kan også være en rift, der måske kommer tilbage, fordi den hedder jo noget med rift i navnet. Men jeg har simpelthen også nogle soundfiles, så det kan måske bæres lidt hen i retning af, hvad det kommer til at kunne bruges til. Så her der kommer soundfiles i hvert fald. Det var simpelthen lydfilerne. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I tror, at de her lydfiler her, det ligesom skal betyde, og hvad den her Junk Rift, den simpelthen kan. Lucas fra Twitter, han har simpelthen også skrevet noget information omkring den her Junk Rift. Han har i hvert fald skrevet, it's a throwable, and based on the loading screen, you'll be able to drop stuff on people. Video of some other stuff coming in a few bit. Og de videoer, som han så refererer til, det har jeg allerede set, det er de her partikler her, som der lige var før. Men med det her tweet her, så har han simpelthen også postet et form for logo, eller sådan et billede, en fil inden fra filerne. I kan se det på skærmen lige her, jeg har absolut ingen idé om, hvad det skal betyde, men det lå i hvert fald ind i filerne, og jeg har ingen idé om, hvad det er. Derudover så refererer han også til den her loading screen, som jeg også snakkede om i min video for 2 dage siden, og i den her loading screen, så holder det her nye skin faktisk den her Junk Rift. Og ifølge loading screen, så ligner det lidt, at man kan droppe ting ned fra himlen oven på andre players. Hvis det er det her, som den kan, så er det altså rimelig sindssygt, og det er virkelig kreativt lavet af dem. Jeg synes virkelig, at det er en fed item i hvert fald, og ja, jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvordan den fungerer, hvis det er sådan her, den fungerer. Men drenge og piger, det var simpelthen alt, hvad jeg havde for jer i dag. Jeg håber selvfølgelig, at I har nydt den her video. Hvis I har, så smid endelig gerne et kæmpe stort fedt like på den her video. Det var mega, mega nice. Og skynd jer ned og abonner på kanalen, det vil også være super fedt at have med i hvert fald. Og ja, så glem endelig ikke at tjekke min helt nye musemotter ud. Der er link lige nede i beskrivelsen til det allerførste link. De er aflange musemotterne, og de er virkelig, virkelig fede. Altså, jeg bruger den, jeg har skiftet den ud med min gamle musemotte, og jeg er super, super glad for, hvordan den egentlig også ser ud. Og altså, jeg synes bare, den er generelt vildt nice. Der er ikke så meget at sige. Så i hvert fald, hvis I ikke har tjekket det ud, så skynd jer lige ind på mit merchandise link. Tjek musemotterne ud, det er lige udkommet, og det er vildt nice. Så skynd jer i hvert fald tjek det ud, det bliver mega nice. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej!